Ja, nu er der landsholdspause, 12 dage, hvor der ikke er kampe. Hvad bruger man sådan en 12 dage til, Mads Troe? Jamen, vi træner lidt hårdere, end vi normalt gør, hvor der ikke er kampe, og bruger mere tid på at komme og putte flere vægte på i styrkelokalet. Altså træne lidt mere tungt og sådan noget. Det er en god mulighed for at bruge de her pauser til det. Nu inden I gik til pause, der havde I tabt de fleste kampe, og de sidste fire desværre, hvor I kun fik 2 point hjem. Hvad gik der galt til sidst lige inden pausen? Ja, det ved jeg ikke. Det var, altså, især de sidste 3 kampe var jo nogle tætte kampe, kan man sige, hvor vi fører alle 3 kampe, og der burde vi jo være gode nok til at køre sejrene hjem. Det lykkedes desværre ikke, og vi fik kun 2 point ud af de kampe. Så det var selvfølgelig ikke godt nok, og derfor er det måske også meget godt, at der lige kommer en pause nu her, hvor det ikke lige kører så godt for os, så kan vi få, ligesom få tanket, eller viske tavlen ren. Og få trænet, og så forhåbentlig komme bedre ud her til efterpausen. I startede jo sæsonen med brask og bram hele september måned, inden den sidste kamp i Herning var Luther sejr. Hvordan kommer man tilbage på det spor? Jamen det er jo... Vi får selvfølgelig snakket nogle om ting. Vi ved, vi har et godt hold. Det er mange personlige fejl, vi laver, som koster os i kampene. Og det er jo sådan noget, vi skal have rettet op på. Og vi får set en masse videoer og trænet og snakket og sådan noget. Ikke? Så forhåbentlig så kommer det. Og sæsonen er lang endnu, og... Jeg er sikker på, at den nok skal komme. I ligger på 6. pladsen nu. Det kan vel ikke være helt tilfredsstillende, men gerne op i hvert fald i top 4, kunne jeg forestille mig. Jamen det er selvfølgelig målsætningen at komme op i top 4. Og der kan man sige, at vi har vundet de her sidste 3 kampe, det er godt vest og vest. Men så har vi ligget deroppe. Ikke? Det er små ting, der afgør tingene. Der er en masse hold, der ligger tæt her i midten af feltet. Ikke? Så vi ved også, at hvis vi går ud og gør det godt fra her efter landsholdspausen, så kan vi også godt arbejde os fremad. Men det kræver selvfølgelig også, at vi begynder at vinde nogle kampe. Nu i pokalturneringen lever I stadigvæk 2 kampe mod Aalborg, hvor i hvert fald hvis det var lige nu, så var I favoritter. Hvordan tænker man på det som sæsonens mål? Nå, jeg vil sige, lige nu der tænker vi ikke så meget over det, men det er klart, at vi når til det, så det er klart, at pokalturneringen er jo en kort lille turnering, og nu er vi i semifinalen, så der går vi selvfølgelig ud for at vinde. Vi vil rigtig gerne i finalen. Vi har jo været i finalen en del gange her i Odense og vundet den nogle gange også. Så det er noget, vi ser frem til og håber på, at vi kan lave nogle gode kampe med Aalborg. Og nu efter landsholdspausen, så har I 2 kampe mod Herning og Aalborg og hold, der lige nu ligger under jer i tabellen. Er det en fordel at have hold under i tabellen til at få selvtillid igen? Nej, det er det ikke. Det så vi jo mod Herlev, som det sidste. Der er ikke nogen nemme kampe i ligaen. Det er lige meget, hvem du møder. Hvis du ikke spiller op til dit bedste, hvis du ikke er klar, og hvis du ikke er fokuseret, så kan du tabe til alle hold. Det er ikke nogen fordel eller ulempe, synes jeg. Vi tager ikke så meget på, hvem vi møder. Det er at få vores spil til at fungere. Det har ikke fungeret optimalt endnu. Vi har haft udfald i hver eneste kamp, vi spillede i år, og det er jo det, vi skal prøve at komme væk fra. Så vi glæder os til næste kamp, og så lige meget, hvem vi møder. Tak skal du have. Held og lykke med det. Tak skal du have.